Lad os prøve at se lidt nærmere på de her komplekse tal. Når jeg tænker på komplekse tal, så har jeg en fornemmelse af, at det er sådan mere eller mindre magi. Fordi det virker helt fantastisk godt. Og man synes det, man forstår ikke helt, hvorfor det egentlig virker så godt, som det gør. Men lad os prøve at se nærmere på, hvad det egentlig er. Og udgangspunktet for behovet for komplekse tal, det kan man blandt andet se her. Det er, at vi har nogle ligninger, i det her tilfælde en angrebsligning. Og den vil jeg gerne lige være i stand til at underskrive her. Og I kender formlen for at løse de her angrebsligninger fra gymnasiet der, hvor formlen ser ud på den her måde med, at x-værdien, der løser angrebsligningen, er givet ved minus b plus minus og så en kvadratrod. Og den her størrelse, vi kalder diskriminanten, som er givet ved b i anden minus 4 gange a gange c. Og det hele skal så deles med 2a. Så får vi en x-værdi ud af det her. Men hvis det, vi skal tage kvadratroden af her, diskriminanten, det er negativ, så har vi et problem. Fordi hvordan hun bestemmer i kvadratroden er noget, der er negativt, det har vi ikke en løsning for inden for de normale, reelle tal. Altså det er de tal, vi er vant til at håndtere. Så det giver os et problem. Vi kan også prøve at tage en angrebsligning. Jeg har taget en her, der hedder 2 gange z i anden plus 4z plus 10. Og så prøve at tegne den op i et normalt koordinatsystem. Så vi har z-aksen hernede, og vi har værdien af funktionen heroppe. Og det vi egentlig prøver at vil løse, det er her at finde ud af, hvornår skærer den her x-aksen, eller z-aksen i det her tilfælde. Altså hvornår har det her en værdi på 0. 0 ligger hernede, og funktionen har altid værdier større end 0. Så den skærer ikke, så vi har ikke nogen rigtige løsninger. Men spørgsmålet er, om vi kan finde et tal, som vi kan sætte ind, som alligevel får det her til at blive 0. Så lad os prøve at tage den her ligning, og så prøve at løse ved hjælp af den formel, vi er vant til at bruge til det. Så vi har, at vi skal have skrevet ligningen op på den her formel 2 gange z i anden, eller a gange z i anden plus b gange z plus c skal være lige med 0. Så kan vi aflæse, at a må være 2, b må være 4 og c må være 10. Så det kan vi sætte ind i udtrykket hernede. Først udtrykket for diskriminanten, hvor vi har 4 i anden minus 4 gange 2 gange 10. Og alt i alt så giver det 16 minus 80 eller minus 64. Altså et negativt tal, og så har vi et problem. Fordi formlen siger os nu, at vi kan finde løsningen ved at sige minus 4 plus minus kvadratroden af minus 64, og så er det hele delt med 2 gange 2. Nå, så går vi lidt i stå her. Og med de tal, vi kender til, kan vi faktisk ikke komme længere. Men så er der for lang tid siden, er der nogen, der finder på at sige, jamen fint, hvis vi nu tager og laver et nyt tal i. Vi siger, at vi har brug for et tal i, som har den her egenskab, der siger, at hvis du ganger i med dig selv, så bliver det minus 1. Og det er den primære egenskab, vi skal bruge fra den her størrelse i. Og så lad os se, jamen, kan vi finde et tal, der gange med sig selv giver minus 64. Og hvis vi nu siger 8 gange i, og vi gerne vil gange med 8 gange i, så kan vi gange ind i parenteserne, så får vi 8 gange 8 gange i gange i. 8 gange 8, det er 64, og så har vi i i anden. Og i i anden havde vi lige defineret til, det var minus 1, så vi har 64 gange minus 1. Så vi har parenteser på, altså minus 64. Så resultatet af den her kvadratrod, det kunne måske godt være 8 i. Så lad os prøve at se, hvordan det egentlig kommer til at se ud. Fordi så har vi, at z var minus 4 plus minus 8 i, delt med 2 gange 2, det er 4. Altså minus 1 plus minus 2 gange i. Så det her vil være to løsninger til vores angrebsligning heroppe. Ja, det var faktisk også det, jeg fik regnet igennem her.
lidt anden notation, men resultatet er det samme. Og man kan så dele det her tal op i to forskellige størrelser. Den del, der ikke har med i at gøre, det kalder man den reelle del. Og den imaginære del, det er den del, der har noget med i at gøre. Og størrelsen på den imaginære del, det er så plus minus 2. Og størrelsen på den reelle del, det er minus 1. Og vi kan sige sådan helt pænt, jamen, hvordan er det, vi skriver det her op. Lad os lige prøve at indsætte det her tal i vores oprindelige ligning og se, jamen, hvad kommer det ud af det. Og jeg tror, vi har nok plads til at gøre det herovre. Så vi har 2. Vi kan også lige gøre noget andet. Sådan der. Så får jeg lige lidt mere plads til at skrive på. Vi har 2 gange z plus, skal jeg lige have skrevet det rigtigt op, 4z plus 10, og det er 0. Vi har fundet ud af, at z den skulle være minus 1 plus minus 2 gange i. Så lad os prøve at sætte det her sammen. Vil jeg have det. Jeg skulle lige skifte til den rigtige skærm. Så der har vi 2 gange, og så vælger jeg bare en af løsningerne ud her. I stedet for z, så skriver jeg så minus 1 plus 2 gange i, plus 4 gange, og så har jeg z, der var minus 1 plus 2 gange i, plus 10. Det skal være 0. Så kan vi gange ind i, mangler lige en væsentlig detalje her. Så kan vi gange ind, og se, jamen, hvad kommer ud af det. Egentlig skal vi lige gange parenteserne her sammen med hinanden først, så det gør vi. Vi siger 2 gange minus 1 plus 2i minus 1 plus 2i plus, og så 4 kan jeg gange ind her, så det giver minus 4, 4 gange minus 1 plus 4 gange 2i, så det giver 8i plus 10. Det her skal være 0. Og så lad os bare tage det skridt for skridt. Så totallet her gange vind, så vi får minus 2 plus 4 i parentes på. Fordi så er jo totallet, vi har gange ind her. Stadigvæk minus 1 plus 2 i herfra. Minus 4 plus 10, det giver til plus 6 plus 8 i. Det er lige med 0. Og så mangler vi at få gange de her to parenteser sammen. Så vi har minus 2, vi skal gange med minus 1. Plus, og så har vi minus 2 gange med 2i, plus 4i gange med minus 1, plus 4i gange med 2i har vi her. Det er de to parenteser. Det giver 1, 2, 3, 4 ting. Så har vi plus 6 plus 8i, og det er så forhåbentlig stadigvæk lige med 0. Så skal vi have forkortet det her stykke. Så vi har minus 2 gange minus 1, det giver et total. Vi har minus 2 gange 2i, så det giver minus 4i. Vi har 4i gange minus 1, så det giver minus 4i. Vi har 4i gange 2i, så det bliver noget med plus 8i i anden. Så har vi et 6-tal herfra, og vi har 8i lige med 0. Og så kan vi prøve at køre igennem det her en gang til at se, om der er mere, vi kan forkorte ud fra det her. Vi har 2, og vi har 6 her, så det giver 8. Så har vi minus 4i, minus 4i, plus 8i, det giver 0i. Kan jeg lige, hvad det er for nogle led, vi har brugt allerede. Det var dem her. Og så har jeg den her plus 8 gange i anden. Så noget med plus 8 og i anden, det bliver så til minus 1. Det skal være lige med 0. Og 8 plus 8 gange minus 1, jamen det er 0. Så det ser ud til at stemme. Så nu har vi været igennem hele processen med at tage en løsning. Så den handgradsligning sat ind, og vi kan se, at løsningen rent faktisk løser ligningen. Så det vi satte ind, det var en løsning til ligningen.
Og det tal var vi ikke i stand til at finde før, men komplekse tal har altså løst det for os. Og så ja, lige for at gentage, et komplekst tal, det kan skrives på det vi kalder kartesisk form. På den her måde med, at vi har det komplekse tal z, består af en reel del og en imaginær del, y, her, som bliver ganget med i, og i, det var den her størrelse med i anden, lige med minus 1. Og så hvis vi har et komplekst tal på den her form, så siger vi, at den reelle del, det er x. Det kan jeg også sige, at den reelle del af z er det her. Og den imaginære del, det er im af z, det er værdien af y. Godt. Lad os lige kort se på, hvordan vi kan regne med de her fire normale regnearter i forbindelse med komplekse tal. Og der er faktisk ikke nogen rigtige overraskelser i den forbindelse. Vi har brug for en god idé for at kunne håndtere division, og det er den her, der hedder den komplekskonjugerede. Og ellers så giver tingene mere eller mindre sig selv. Det handler om at gange rigtigt ind i parenteser, og så bruge den her egenskab, at i anden er lig minus 1. Men hvis man har et komplekst talsæt, her skrevet som a plus i gange b, så er den komplekskonjugerede af z, det er en størrelse, man skriver som z med en streg hen over, så er den næsten det samme tal, bortset fra at man har skiftet fortegnet på den imaginære del, altså i stedet for a plus i gange b, så er det nu a minus i gange b. Det vil sige, hvis 2 plus 3 er mit komplekse tal, og jeg skal tage den komplekse konjugerede af det, så der er en streg henover, så er det samme som 2 minus 3i. Og de her komplekse konjugerede komplekse tal, de optræder ofte i par. Specielt hvis man, altså det ser man blandt andet, hvis man skal prøve at finde rødder til et polynomie, der kun har reelle koefficienter. Så hvis den har komplekse rødder, så vil de altid fremstå som komplekse konjugerede par. Det vil sige 2 plus 3i og 2 minus 3i for eksempel. Ja. Godt. Skal man tage to komplekse tal og lægge sammen, så tager man det ene komplekse tal, a plus i gange b, og det andet komplekse tal, c gange a, eller c plus i gange d, og så lægger man de reelle dele sammen, altså a og c, det man har gjort her, og så lægger man de imaginære dele, altså b og d, sammen, så har man lagt de to komplekse tal sammen. Vi kan også tage det med et eksempel her med, at vi har et komplekse tal, der hedder 2 plus 2i, og z2, der er lige 1 minus 2i. Skal vi lægge dem sammen, så kan vi først skrive det op som almindelige parenteser her, med det komplekse tal ind i hver sin parentes. Så kan vi, fordi der står plus foran, så kan vi flytte rundt på tingene mellem parenteser, sådan at de ting, der ligner hinanden, står samlet. Så det, der ikke har i med, står i den første parentes, og det, der har i med, altså det der, de imaginære dele, de bliver samlet i den anden. Og i den sidste parentes, der har vi 2i minus 2i, altså 0. Så resultatet her ender med at blive 3. Vi kan gøre præcis det samme med at trække to komplekse tal fra hinanden, så skal jeg bare huske at trække de reelle dele fra hinanden og trække de imaginære dele fra hinanden. Og eksemplet fra før, det opfører sig stort set på samme måde. Der er lige den detalje, at nu kan man ikke bare flytte noget fra den ene parentes til den anden. Så for at blive i stand til det, så ganger jeg minus 1 ind i den sidste parentes. Altså skifter fortegn på alle elementer, så er det pludselig en plus parentes, og så må jeg godt flytte rundt på tingene. Multiplikation. Det har jeg faktisk set lige for 3-4 minutter siden, da jeg prøvede at indsætte et komplekst tal i den her angrebsligning, vi havde set på. Man kan selvfølgelig også skrive det mere formelt op, som jeg har gjort her. Så hvis vi har to komplekse tal, z1 og z2, og vi gerne vil gange dem sammen, så skal vi have alle kombinationer af den reelle del i det første tal, med både den reelle og den imaginære del i det andet tal, og tilsvarende alle de to kombinationer, der er med den imaginære del i det første tal, med både den reelle og den imaginære del i det andet tal. Og det kan man så samle op her. Så er der et specielt tilfælde,
når vi har de her kompleks konjugerede tal, hvor vi kun har skiftet fortegnet på den imaginære del, og ganger man et kompleks konjugeret tal sammen med sig selv, hvor det ikke er kompleks konjugeret, så ender man med at få en værdi, der hedder den reelle del i anden, plus den imaginære del i anden. Og I kan teste af ved at tage den her parentes, eller de her to parenteser gange sammen, og så vil det hele faktisk gå ud på den her a i anden og b i anden. Så kan man lige stille spørgsmål. Det her tal, der kommer ud, sæt et kompleks konjugeret gange sæt 1, er det et komplekst eller et reelt tal? Og for at finde ud af det, så skal vi se, er der en imaginær del på det her tal? Og det er der ikke. Og det er rigtig praktisk, når vi skal til at dividere tal, eller dele komplekse tal med hinanden. Fordi nogle gange har jeg brug for at slippe af med den komplekse del, eller den imaginære del af et komplekst tal, og det kan man nogle gange løse ved at gange med den komplekse konjugerede. Eksempel her, det vil jeg ikke lige gå igennem. Så når vi til division, og har man to komplekse tal, man ønsker at dele med hinanden, så kan man sætte det op som brøk her. Og så er det, vi løber ind i et problem, fordi nu har vi ikke bare nogle parenteser, vi kan gange sammen, og så går tingene ud med hinanden, fordi vi har den her størrelse, imaginært størrelse, nede i nævneren. Og den vil vi faktisk gerne af med. Og måden vi gør det på, det er ved at gange med den kompleks konjugerede nævner hernede. Altså i stedet for c plus i gange d, så ganger vi nu med c minus i gange d. Og sørger for at have tilstrækkeligt mange parenteser, sådan at vi får gange det rigtigt ind. Så vi forlænger med den her c minus i gange d, for at få et reelt tal i nævneren. Og når vi har gjort det, når vi først har forlænget den, jamen så har vi udtrykket hernede. Så for at dele to komplekse tal, så starter vi med at gange den med den kompleks konjugerede nævner. Og så slutter vi af med at, eller så har vi lavet divisionen om til to multiplikationsstykker. Og når vi har regnet dem ud, så har vi komplekst tal for oven, delt med et reelt tal for neden, som så kan deles ind på den sidste plads her. Så lad os igen prøve at tage et meget konkret eksempel. Med at vi har et komplekst tal, der hedder 2 plus 2i. Vi skal dele med 1 minus 2i. Så det kan vi skrive op på den her brøkform. Og så for at komme videre, så forlænger vi brøkken med den komplekse konjugerede nævner. Det vil sige, at vi ganger igennem med 1 og så plus 2i i stedet for minus 2i, fordi så har vi skiftet fortegnet på den imaginære del. Så det er det, der skete hernede til. Og så skal vi gange de her to størrelser sammen, og når vi har gjort det, så har vi faktisk svaret på opgaven. Så lad mig lige slutte den af her, så vi kan se, hvad resultatet bliver. Vi har 2 her. Og vi har 4i, og vi har 2i, så det bliver noget med 6i. Og så har vi 4i i anden, så det bliver til minus 4. Og så nævneren hernede, der fortalte jeg lige før, at når man har et kompleks konjugeret tal og ganger med tallet, uden at være kompleks konjugeret, så ender man med at få den reelle del i anden plus den imaginære del i anden som værdi. Så lad os lige gøre det her færdigt, så har vi 2 minus 4, så det giver minus 2 plus 6i. Og det hele skal så deles med 1 i anden plus 2 i anden, så 1 plus 4, så det er 5. Så minus 2 plus minus 2 femtedel plus 6i femtedel, det er værdien af de her to komplekse tal delt med hinanden. Godt. Det her, det giver et overblik over, hvad man kan gøre med komplekse tal. Så vi skal lidt senere se nærmere på, hvordan vi også kan tænke på det sådan lidt mere grafisk, og også hvordan vi repræsenterer den på forskellige vis, men det vender vi tilbage til.